om han gør det igen, og om Pim går lige så tidligt. Han brænder! Bryan Mbeumo udplacerer egentlig Christy Pim, men rammer overlæggeren, og så er Manchester United ude af Carabao-cuppen. Bliver altså slået ud efter straffespark af Grimsby. Christy Pim, som ellers ikke overhovedet var i nærheden af noget som helst i straffesparkskonkurrencen. Han får reddet en enkelt, og så er det altså Bryan Mbeumo, der sparker den op på overlæggeren, og dermed er Grimsby videre. Prøv lige at se. Man skulle nærmest tro, de var rykket op i Premier League, men de har slået et Premier League-hold ud. Grimsby fra League 2, altså den fjerde bedste engelske række, slår Manchester United ud af Carabao-cuppen efter straffespark. Og man kan jo ikke sige, det er ufortjent, når de var foran 2-0 ved pausen og foran indtil et kvarter før tid med 2-0, og så altså i de døende minutter ordinære spilletid, der